Ej, men hvor var I bare dygtige. Det var bare rigtig, rigtig står vi stille cheerleader, så det kan være, at I får større konkurrence til næste år, piger. Og nu lad os nu få se. Men rigtig, rigtig fint. Og vi takker også, laver også en rigtig, rigtig stor tak til Idrætsfritidshjemmet Skjold, som har været med til at lave den her lille seance og har haft med deres planer med den fantastiske fritidshjem, som er nede på Idrætshuset nede på Østerbro. Og vi har også en rigtig stor tak til de dejlige piger, som har været med til at træne de her piger. Du skal også have en rigtig stor klapsalve. Så skal vi ikke bare give dem alle sammen en rigtig, rigtig, rigtig stor hånd. Og vi siger mange, mange tak.